Det er for sæt. Skulle der have noget musik på, hvis vi skal ud og køre? Så for helvede. Sgu da fedt, mand. Der bakker vi. Det var der ingen, der så. Flyt dig, fugl! Tak. I got the fire for a heart. I'm not scared of it. Show me how to be someone. Yeah. Oh, I'm jacking on, I'm jacking on. And if we get a fight, then I'm coming. Take me back, let you know if you're doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. I used to. Jeg kan ikke holde det længere. But I was gay. Multitasking. Vi gør det. Vi er ude at køre. Jeg er tit ude at køre. Jeg har fået bil, det er nice. Vi skal bare ud og køre og lave alt muligt fuck, køre en masse. Jeg har en fucked up playlist klar. Så må vi jo se, hvad der sker. Yeah, she crack. She said, baby, need me married at the mall. Say, look, you need me crack. Hvor er jeg henne? Jeg er ude på en grusvej. Hjælp! Hjælp! Hallo? Hjælp! Jeg bakker. Oh, yes. Står en mand med en le? Han stod med en le? Hvorfor står han med en le? Og han... Hvad laver han? Soldag. Musik. Musik. Kom til mig, musik. Spil! For helvede! Nu skal vi have lidt mere hardcore, rigtig musik på. Jeg er selvfølgelig dark, fordi jeg er fra Anders. Det var lige sådan. Så ved I, hvorfor alt musikken det er dark. Stærkt her! Du må køre så stærkt! Sæt farten ned! Du må køre så stærkt! Hun kørte 60! Juhuuu! Så er vi tilbage. Pas lige med at slutte sangen. Ved hvad? Tak fordi I gad at se med her. Grunden til at jeg ikke har så mange videoer, det er fordi jeg er i gang med mine eksamener. Og de er stressende. Og jeg skal bare være færdig, så jeg kan blive student. Så har jeg et sabbatår, hvor jeg kun skal fokusere på at arbejde lidt. Så skal jeg lave en helvedes masse videoer til jer. Så hæng på og glæd jer. Jeg har fået en drone, jeg har fået bil. Vi skal ud. Fuck. Shit, mand. Fuck, det bliver godt. Ses.